Hej, i dag vil jeg vise jer lineære funktioner. Jeg har en lille eksempel her, som siger forskriften y lige med x, ax plus b. A er hældningskoefficienten her. Og grafen lyder på en y lige med 3x plus 6. B er konstantledet. Og et lille eksempel siger her, at a svarer til 3 her, og b svarer til 6. Og de er uafhængige. Her har vi om lineære funktioner her. Og lineære funktioner kan man regne på 3 forskellige måder. Forskrift, graf og tabel. Og så kan den falde og stige på samme tid. Vi har en formel her, som der siger 3x plus 6. Og den kan du regne ud ved at sige 3 gange 1, som er 1x her. Og det giver 9. Tabel. Her har vi en tabel. Her har vi en tabel, som siger 3 gange x plus 6. Og det er ligesom at sige 3 gange 1 plus 6. Og det svarer til 9. Og så er den næste her 3 gange 2, hvor x er 2 her, og plus 6, det giver 12. Og så er det bare derudad.